Så har jeg lige at gøre med en dreadkunde her, og vil vise, hvordan man laver en enkelt dread. Det jeg har fundet frem til nu, det er et sted på hovedbunden, hvor jeg har fundet et afsnit af hår, som er samme størrelse som nogle af de andre, og den passer mellem to andre dreads. Man prøver at lave en cirkelformet sektion af håret, og prøver ligesom at holde de andre hår væk fra det hår, man skal arbejde med. Så har jeg fundet den cirkel hår, jeg vil bruge. Så tager jeg og samler dem, lige drejer hårene lidt rundt, så jeg ligesom får samlet dem i en snoning. Så bruger jeg en metalkam med den fine børste, og så tuperer jeg håret stille og roligt. Sådan her. Drejer jeg gerne kammen rundt, og drejer gerne hårene også rundt, så jeg får fanget en masse hår og får skabt et filterværk. Og hold lidt løst også med håret, så det bliver filtreret sammen. Og kører den hele vejen igennem. Sådan, så er håret forberedt og blevet god bjusket. Så bruger jeg en hæklenål. Den jeg bruger er en hæklenål. Den er sådan en lille hæklenål, en halv størrelse med en modhær på. Så tager jeg bare fat ned omkring roden og lige twister hårene sammen igen, så jeg får samlet dem jeg bruger. Sørg for at der ikke er nogen andre hår der stikker ind. Og så kører jeg ellers nålen ind mellem mine fingre. Jeg bruger 3 fingre. Ind fra midten af dreaden. Og så laver jeg en bevægelse, sådan en stikkende bevægelse, som går ind og trækker hårene fra den modsatte side ind mod midten. Jeg sørger for, at modhæren af nålen sidder op mod min tommelfinger, som gør, at jeg får fat i de hår, der er mellem mine fingre, og får trukket dem ind på midten, og ligesom slipper igen. Det jeg gør, jeg trækker et par gange, til jeg ligesom mærker, at nu har den ligesom fanget noget, og så slipper jeg. Så skifter jeg bare vinkel, drejer den igen måske, og stikker nålen ind fra en anden side i forhold til håret. Og så trækker jeg igen. Stikker. Slipper igen, og så begynder der at komme små knuder ligesom fra en side, og den skal jeg så sørge for at få varieret ud, så dreadlocken den bliver cylinderformet. Så nålen kører bare mellem mine 3 fingre, min pegefinger og min lange finger og min tommelfinger, og modhæren peger op mod min tommelfinger. Og på den her nål der er den markeret med, at skriften står i samme side, så jeg kan nemt hurtigt se om nålens modhær. Den er meget lille, peger op mod min tommelfinger ved at se på min nål. Og det gør jeg så bare hele vejen op og kører frem og tilbage og laver en masse forskellige vinkler. Og den begynder så helst til og roligt at forme sig her. Den er allerede begyndt at forme sig i nedretningen, og jeg har en masse løst pjusket hår. Så er vi nået så langt, at vi er kommet dreadlockens ende hernede, som er, man kan vælge at lade den blive i løst hår, hvis man vil have den stil, og så kan man lukke enden. Og ved at lukke enden, der gør man, at det man gør, det er, at man ændrer vinklen på den måde, man stikker med nålen. Man stikker ligesom mere oppefra og ned, ligesom for at samle de hår, som er nede for enden. Så man kan se det på den her måde. Sådan her. Så stikker man ligesom nedefra, eller oppefra og ned, og rammer enden, og så hiver bunden op under sig selv. Og man kan også med noget af håret ligesom bukke det tilbage, lægge det op langs dreadlocken, så man ligesom samler det lidt. Undgå at få lavet for meget en bold, men prøv at få det delt ud, så det stadig bliver en aflang ende og ikke en kugle. Så jeg plejer at starte med stadigvæk at køre sidelæns, mens jeg har bøjet noget af håret op. Så jeg ender med ikke at have for meget nede i bunden, så man kommer til at danne en kugle. Men bukker noget af håret op langs siden, så håret er ofte tyndere ude i spidserne, da de er slidt lidt. Så der er plads til, at man lige kan lægge noget op langs dreadlocken, og så kører dreadlocken ned
til hvor man siger, at nu er der kun få hår, der stikker ud i enden hernede. En lille kost, som man kan vælge, og så kan man trække dem op fra toppen, gå ned og hente hårene, og trække dem op under sig selv. Så trækker man dem op i bunden. Og man kan se, at der forsvinder flere og flere hår, når jeg henter dem hernede fra. Det kan være svært at ramme dem. Så kan man eventuelt lige køre dem med fingrene, så de bliver lidt ulede, så er det nemmere for nålen at gå ind og hente dem. Og man skal huske at blive ved, indtil man kan se, at alle hårene er blevet trukket med op. Og så igen gælder samme princip med at gøre det i forskellige retninger. Og gerne lave bolden lidt i forskellige retninger. Husk, at man kan også gøre området af dreaden tykkere ved at hente hår på samme måde som bunden. Ved at trække noget af det foreliggende hår op i det område, man arbejder i. Så det afhænger af, hvordan man kører nålen, om det skal være fra siden, eller den skal være oppefra. Og nu er vi ved at være der. Præcis samme princip med 3 fingre. Samle håret med tommelfingeren og hente dem med nålen. Og pas endelig på ikke at stikke jer i fingrene. Nålen er rigtig spidse. Jeg bløder lidt smule herfra, fordi jeg stikker mig. Og man bliver bedre og bedre til det. Man gør det ofte i starten meget langsomt, da det kræver øvelse at få teknikken, hvor man ikke kommer til at stikke sig i fingeren. Og der er man at trække håret for langt ud. Man kan have tendens til at trække håret helt med ud, og det er ofte der, at man kommer til at stikke sig i fingeren. Der man ligesom kommer til at få noget langt ud, og så ender den lige med at gå ned i fingeren, i stedet for ned i dreaden igen. Og det er dobbeltarbejde at trække dem for langt ud. Så sørg for at finde en teknik, hvor I trækker den med ind til omkring midten, måske lidt forbi midten, og så slip dem igen. Lav stik, stik, stik metoden og slip. Det er det jeg gør, stik, stik, stik og slip. Og så ændre vinklen. Og så har vi snart nået til, at dreadlocken hernede har fået en lukket ende, sådan en blondet ende, som jeg synes personligt ser flottest ud. Og nu er vi nede i et resultat, der ser sådan her ud. Man kan se det her. En helt lukket ende. Og så er dreadlocken færdig fra starten til det tager cirka godt stykke tid. Og nu er det ned til. Sådan der. Grow your dread.